verdensberømt dansk arkitekt på Barndommens Gade i Polen. Han blev sparket ud for 25 år siden. Ligesom 3.000 andre polske jøder i Danmark, drømmer han ikke om at vende tilbage til fødelandet. Det er et fjernsyn til 12.000 kroner. Så rigeligt, ja. Det her fjernsyn ryger grønt, Cecil. Se hvorfor i programmet Det er Dansk, DRBO, tirsdag aften kl. 8. Her er Henriette. Hej. Hej. Og her er Henriettes bil. Henriette er gået i træning til efterårets udfordringer, hvor hun skal løse umulige opgaver og gøre gode gerninger i TV2's nye program, Udfordringen. Jeg har fået at vide, at jeg for eksempel kan få den opgave, at jeg skal tømme en forurenet sø på bare 3 dage. Eller sidde og som at bygge en legeplads til nogle børn, der ikke har en. Også kun på 3 dage. Det er en kæmpe udfordring, men jeg skal nok klare det. Du kan give Henriette en udfordring. Send en beskrivelse til Udfordringen ved Gelius Television, postboks 1136 1010 København K. Mærk kuverten Udfordring til Henriette. Jeg kan ikke komme ud! Plads. Abort. Kom, Pille. Kom. Kom til far. Hvad er det? Er du den sidste, der ser det i øjnene? Få hellere en udvidet synstest hos Profiloptik. Hvad? Så? Lige nu i Profiloptik. Stel, glas og forsikring kun 1565. Det er en mand. Han er glad. Han har lige købt 4 Viborg-dæk for 950 kroner i julecentret. 4 Viborg-dæk, 950 kroner i julecentret. Have a break. Have a Kit Kat. Gillette kommer nu med den næste revolution inden for tæt barbering. Mikrolameller. Og kun på Sensor XL. Mikrolamellerne er placeret foran bladene. Mens de fjedermonterede dobbeltblade tilpasser sig dit ansigt, strækker de bløde, fleksible lameller forsigtigt huden. Skæghårene løftes, og du får den tætteste og behageligste barbering nogensinde. Med ny Gillette Series Barbergelé opnår du en utrolig blødhed. Kom tættest på. Prøv Sensor XL. Nu kan du tage den nye motorvej fra Aalborg via Storebælt til København. Vi sejler fra Fyn klokken helt og klokken halv. Og fra Sjælland kvart i og kvart over. DSB Halsgaard Knuds Hoved. Over Storebælt hver halve time. Prøv Chicken Tonight Cooking Sauce med Kai. Chicken Tonight Sauces giver din kylling ekstra god smag. Lækker sauce, masser af smag. Her er Jensen. Han skal have nyt køleskab med fryser. Og det er ikke let. Nogle kølefryseskabe behøver ikke nær så meget energi som andre. Gør som Jensen. Vælg et spareskab. Max 5 pile. Næste gang. Dit elselskab giver dig 200 kroner og skrotter din gamle froser, når du vælger et spareskab. Det gør vi for miljøets skyld. Sammen vender vi strømmen. Lillebror i køleskabet vælger børn ost. Det vigtigste naturen.